det færdigt konservativt, som vi er lige. Jeg har kun én ting at sige, det er Kobe. Ikke okay, du? Ja. Ikke du? Nej, hvad laver du, Hulis? Tag lige en runde mere. Hva? Tag lige en ekstra rounded. Bygger du? Ja. Noget du har en uddannelse i? Fanden hvad? Sikker. Er du... Kobe. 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 Åh, du er totalt god til... Du er totalt god til at bygge, jo. Ja. Ja. Du bare bygget en skov. Æp, harp, have, den holder nu. Seriøst, den holder. Så har vi lige en runde mere, ikke? Du bestemmer lige det. Måske den anden vej, hvad er det bedre? Den anden vej er bedre. Er den klar nu? Hvad? Klar nu? Jeg tror, den er. Jo, det gør den. Okay. Du kan bare gå hurtigt, hvis jeg så hopper forhjulet lidt op. Hvad laver du? Du kan forkerte vej. Motherfucker! Godt bakke, ja. Kan man sgu da ikke med den der? Det kan. Du skal ned til Silicon Valley. Jeg hjælper dig. Push that button. Han gjorde det. Say it again, say it again! What? Okay. One more time, buddy. Yeah, you! Get it, Kronk! Så er du bare Hermud. Så er du bare... Det var det. Så er du bare Hermud. Det var jo det. No! Shit, kid! Ye. What? Eller chicks. Det er et pobertsbærle. These nuts. Skal vi gå derovre? Ja da. Kom, så se. Er der nogen things? Ja, det er der ikke. Jeg synes, det er over. Er det mig, der kører også noget? Ja, mand. Så jeg ikke samlet derfra. Hop, jump it, jump. Klar dig. Du klarer aldrig. Du klarer aldrig. Nå, en gas på det. Der er ikke langt ned. Der er overhovedet ikke langt ned. Kom nu. Ligesom Mark. Ligesom Mark. Bang. Åh, det kunne være så sjovt. Gør lige, Heile. Heile, gør lige. Hvad? Gør lige. Så ja. Gør det altså, gør lige. Så er det sagen med Heile. Det er ikke for sjov. Det er sagen ikke for sjov. Hvis jeg ikke er gået op igen, hvad fanden vil Jonas have så gjort? Jonas? Åh. Ja. Oh. Lav en mark. Lav en mark. Det var fandme sindssygt. Vi snakker derfra. Der. Var det derfra? Ja. That's my crib right there. Det er Rocky. Det er jo et rigtigt kommandosoldat. Jamen, nu går vi. Du skal lige køre mig hen til guiden. Ja. Nogen der. Cykel. Har du en anden cykel så? Nej. Det er dig, der kører med her. Men hvad fører man en anden cykel? Ej, på tur! Ja! Okay, men ikke køber det her. Hvor er det deroppe? Hej.
Ses. Om vi rødt. Ej, nu er det bare sådan en bakke nedad. Det er ikke en chalve. Det er ikke en chalve i en chalten. Okay. Sådan vi gør det. Åh, for helvede. Det går skøren på turnussen. Pas lige på, mand. Rolig nu. Rolig nu, Mulla. Hvad kører vi, dreng? Rolig nu, Sejersborg. Sejersborg. Jeg hedder faktisk Tusindfod. Gå hurtigt, ja. Det går. Shit, man. Det er så hardcore. Det er rowdy. Nej. No, you don't. Hej. Bumpy road. Bumpy road. Hej, nej. Der er slanger. Fuck dig. Der er slanger på vejen. Mad dog. Nej. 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 Shit, action hul. Action Hank. Der er forhindringer. Det finder jeg mig i. Og stadig vildeste. Det finder jeg mig i. Der er små rødder. Ja. Er vi her? For satan. Hvad fanden hårdt der er nu? Åh, shit. Hvad kan den?